Andreas, velkommen hjem til København og Parken. Hvordan synes du, det gik her i aften? Det gik jo ikke helt, som jeg havde håbet på, det er klart. Men altså, et nederlag på et mål inden returkampen hjemme, det kan vi leve med. Var I overrasket? Ja, du var ikke, men var I som hold overrasket over FC København? Ja, jeg tror, vi som hold var lidt overrasket. Jeg kender dem jo godt, og jeg ved, hvor disciplineret og koncentreret de vil være rent defensivt i dag, og de har jo meget respekt for os, og det gør, at de bare har koncentrationen helt i top, og det er vi måske ikke vant til at møde på samme måde, fordi den tyrkiske fodbold er lidt mere vild og lidt mere sådan, folk mister lidt hovedet, ikke? Og sådan her, der er folk bare, altså her i dag, der var FCK-spillerne fuldt fokuseret og disciplineret hele kampen, og det skal vi jo bare kunne håndtere. I forhold til avancement, FCK eller jer, hvordan synes du, det ser ud? Nå, men nu kommer lige ned med en indmålføring, men jeg synes stadig, det er helt lige. Andreas, der har været utrolig meget snak om dig og FC København. Ja, nærmest lige siden du forlod klubben, og senest var Per Steffensen ude at sige, at du kunne egentlig være FCK-spiller i dag osv. Hvor meget kribler det i dig for at komme hjem og spille i den hvide trøje? Nå, men der er jo den der kontakt, og det har der jo altid været. Jeg er jo FCK-dreng, jo. Jeg har været i klubben, siden jeg var 12, og flyttede først ud, da jeg var 24. Så det er klart, den klub, der betyder meget for mig. Men jeg har også haft behov for andre oplevelser, og jeg har fået en masse fede oplevelser, og det kan være, at jeg så en dag vender tilbage, og så får en masse gode oplevelser her, inden jeg stopper. De kunne godt bruge dig nu, FC København. Ja, men det kan trappe sådan på os, så lige nu, der tror jeg, det bliver svært inden næste kamp måske. Vi ses i Tyrkiet. Ja, det gør vi. Hvem havde de højeste odds på FCK i sidste sæson? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds.